Hej og velkommen til. Folk er ved at være godt og grundigt træt af, at politikere slår alt for fedtet brød op. Derfor sender vi i dag en særudgave af programmet, hvor du skal være med til at gætte, hvilket parti jeg bærer. Det første vi skal er at tilsætte et totalt forældet og uforståeligt partinavn. Den kan godt klumpe lidt, så der er det vigtigt, at du tilsætter en utopisk mærkesag. Ja, værsgo. Bare tag min jord. Så er dejen ved at blive rørt godt og grundigt igennem, og det er tid til, at vi tilsætter 85 cm lang forklaring på et partiprogram. Og her er det meget vigtigt, at man måler 85 cm præcist ud, for ellers giver forklaringen ingen mening. Og så skal vi tilsætte en upopulær mærkesag. Gråbasugen. Og for at få dejen til at hænge bedre sammen, skal vi bruge nogle manglende kommunikationsevner. Dem tager vi 2 af. Og så det sidste, vi mangler, er at vende en mærkesag i, som absolut ingen forstår. Hvorfor eje, når man kan bo til leje? Nu er partidejen færdig, og den skal bare stå og hvile i 30 år. Jeg har snydt lidt og taget en færdig partidej med hjemmefra. Den skal bare i ovnen på 180 grader, hvor den skal stå 30 år mere og blive knastør. I mellemtiden kan du jo gå ind på Facebook og gætte på, hvilket parti jeg har bagt. Her kan du også komme med flere forslag til spændende ingredienser. Tak fordi I kiggede med.